Har du overvejet at investere, men ved ikke rigtig, hvordan du skal komme i gang? Så kig med her og lad mig vise dig et smart værktøj, der gør det nemt at starte, uden at det kræver en masse penge eller en masse forhåndsviden. Det kræver faktisk kun din mobiltelefon og en håndfuld ledige minutter. Så lad os sammen kigge nærmere på danske månedsinvestering. Konceptet er enkelt og egentlig meget godt forklaret af navnet. Med danske månedsinvestering investerer du hver måned et beløb, du selv vælger i en eller flere fonde, du også selv vælger. Det er smart, fordi du med den form for løbende investering slipper for at bekymre dig om du investerer dine penge på det helt rigtige tidspunkt. Når du investerer hver måned, så investerer du hele tiden, kan man sige. Og jo før du kommer i gang, jo bedre. Ifølge mange eksperter er det nemlig ofte en mere fornuftig strategi at investere langsigtet med en bred portefølje, end at forsøge at ramme det helt rigtige tidspunkt med en specifik investering. For jo tidligere du starter din investering, desto mere kan selv små beløb vokse sig store. Når man investerer, er der altid en risiko for at tabe pengene, men historien er rig med eksempler på, at værdipapirer får penge til at yngle mere end på en almindelig bankkonto, hvis man sparer op over mange år. Vil du mærke i ordene bred portefølje lige før? Det er sådan et rigtig bankrådgiverudtryk, men det betyder bare, at du spreder din investering ved at investere i forskellige ting. Dermed spreder du nemlig også den risiko, der trods alt altid vil følge med at investere. Og det er lige præcis det, du kan med danske månedsinvesteringer. Her kan du nemlig vælge imellem en lang række investeringsfonde at investere i. De kan bestå af enten aktier eller obligationer, eller en god blanding af det hele. Og de kan have forskellige temaer, f.eks. fonde med udelukkende danske aktier, eller europæiske aktier, eller asiatiske, eller globale, eller måske udelukkende investeringer med fokus på bæredygtighed. Pyha! Mulighederne er altså mange, men fælles for alle fonde er, at de investerer i mange forskellige værdipapirer på én gang. Du lægger med andre ord ikke alle dine investeringsæg i samme kurv ved kun at investere i en specifik aktie. Er du fristet? Så lad mig vise dig, hvordan du kommer i gang. Find mobilen frem, åbn mobilbanken fra Danske Bank, vælg investeringer og find så danske månedsinvesteringer under services. Så er halvdelen af arbejdet nærmest allerede gjort, for herfra er der blot 4 trin, du skal igennem for at være kørende. Først vælger du, hvilket depot og hvilken konto du vil knytte til din månedsinvestering. Kontoen er den, hvor du laver din faste overførsel fra, mens depotet er en slags digitalt sted, hvor du opbevarer dine værdipapirer. Så vælger du, hvilke fonde du vil investere i. Der er som nævnt masser at vælge imellem, og du kan også se, hvilke fonde, der bliver handlet mest af andre kunder. Så vælger du, hvor meget du vil investere i dem, og hvornår og hvor tit. Du kan komme i gang for helt ned til 350 kroner, og som navnet antyder, så er udgangspunktet, at du investerer hver måned. Men du kan også selv bestemme, hvornår på måneden, og om der er måneder, du gerne vil springe over. Til sidst giver du din nye månedsinvestering et navn, og vupti, så er du kørende med faste månedlige investeringer, fuldkommen designet efter lige netop dine valg og ønsker. Rigtig god fornøjelse.